du har på? Nej, hvor er det flot. Wow! Du bliver ballets dronning. Og prøv lige at se med gaver. Wow, hvor bliver du flot. Det bliver noget af et MGP. Hold da op. Ja, kom ind. Hej, Reps. Hej. Hvad siger du? Jeg vil spørge, om du vil hjælpe med vasketøjet. Lad os se. Ej, det kan sagtens bruges igen. Vi har ikke tid. Vi har MGP. Det er det. Ja, MGP. Den er lidt for mørk måske, ikke? Ja. Altså det skal være med den der, hvor det bling bling, ikke? Der er Jo. lidt glimmer i. Ja. Og den matcher godt til læbestiften, for det skal se helt perfekt ud. Ja. Det er jo årets MGP, ikke? Ja, det er det. Men og måske, det kunne være, at vi lige skulle prøve at se, hvordan det... Ja, du kan godt se, det spiller meget godt af. Ja. Altså, der kan du... Ja. Eller har nødt til at hjælpe mig med en regning? Ved du hvad, Steffen? Altså, regninger har vi ikke tid til. Vi er i gang med den store make-up til MGP. Ja. Og så, at hvis man sådan giver ekstra... Ja, bliv ved med at puste. Pust nu. Ja, godt. Hej, Pia. Hej, Asger. Har vi ikke aftalt noget? At vi skal lave mad sammen? Ej, ved du hvad, Pia, det har jeg simpelthen ikke tid til. Vi puster balloner til MGP jo. Jeg har altså ikke tid til at lave noget. Kan du ikke bare smøre noget rugbrød, altså, og spise noget rugbrød? Ja. Og ved du hvad, hvis du alligevel skal spørge noget rugbrød til dig selv, jeg er faktisk ret sulten, så hvis du lige gider at lave sådan 2-3 madder til mig. Jeg vil godt hænge med roast beef, og en med fiskefilet, og en med spejepølse. Og der må godt komme, ristet løg på der. Pust nu for pokker, vi skal jo til at holde MGP.